Tak fordi du ville mødes med os. Det var vores øjeblik, og det var kun for os to. Ved du, om der også var sådan din kontaktinformation eller sådan noget? Eller var det bare dit navn? Mit navn, alder og hjemby okay. var oplyst. Hej, Julia. Det er jo lidt specielt møde. Jeg fandt ud af, at en søndag, der er en fremmed, der skriver til mig på Facebook. Så om aftenen om natten, der kunne jeg ikke sove, og jeg hulkede så meget, og jeg havde faktisk ikke lyst til at leve. Og jeg tog på psykiatrisk akutmodtagelse om natten for at snakke med en psykolog og en læge. Og jeg kom heller ikke på arbejde den første uge efter, og jeg endte med at måtte melde mig fuldstændig ud af studiet, droppe ud, selvom jeg skulle have været færdig til sommer. Jeg var meget isoleret fra omverdenen, og stadig i dag kan jeg ikke gå ud og handle alene. Jeg fik det rigtig troligt. Jeg fik det ekstremt dårligt ved mig selv. Hvorfor? Fordi det var ikke det, jeg var ude efter. At få kendet til grad, at de blev udsat for, hvad hun blev udsat for. Det var ikke det, der var min intention overhovedet ikke. På den måde, så har jeg det ekstremt dårligt ved mig selv. Jeg ser meget mere sort på det. Så jeg kommer nok også til at gå hjem og slette hele lortet, det jeg har.